Det er aftale, den dato på udskrivelse. Hvorfor ikke er den rigtige tid til at gøre netop det rigtige? Djøf Helte, ledere i administrationen, eller bureaukrativældets Excel-arket-tropper, vil se grønne tal på deres skrivebord. Politikerne vil se grønne tal. Vi skal have flow, siger de. Hver tid, vi skal følge samlebåndet standarder. Helst får de på akkord, siger de. Han skal slå det først grundigt, uanset om det er tidsskrivende. Kreativ leder i administrationen, eller bureaukrativældets Excel-ark-tropper, vil se grønne tal på deres skrivebord. Politikerne vil se grønne tal. Vi skal have flow, siger de. Vi skal følge samlebåndet standarder. Helst hurtigt på akkord, siger de. Han skal slå det først grundigt, uanset om det er tidsskrivende. Viser grønne tal, lyderne ånder lettet op. Ja, men her går det jo godt. Vi ser flere og flere. Vi har kortere indlæggelser, kortere ambulante samtaler. Udskriver sammen, afslutter hjælpen hurtigt. Hurra, vi er effektive i psykiatrien. Hurra, jubler lederne. Hurra, jubler politikerne. Hurra, vi kan beholde skyldklapperne på min hovedoxy. Så længe ingen råber op, så går det jo nok. Kampen om hvilken sektor, der skal betale. Kampen om hvem, der har ansvar for patienten eller borgeren. Kampen, der er stået på i årtier. En kamp, der nogle steder maskeres. Men i det direkte møde med systemet mærkes tydeligt. Indgangsporten til hospitalet lyser op med ordet velkommen. Men der kunne i virkeligheden i stedet være placeret et gigantisk ildevarslende rødt stop. Stilt, så taler vi realistisk forventningsafstemning. Kommunernes forskellige afdelinger som socialområdet, jobcentre, bostykket, tilbud og botilbud. Under socialpsykiatrien har nærmest over regionerne, svigerne, psykiatriske hospitaler. De forsøger næsten ikke mere at skjule, hvilket de monstrøse og røde stop-skilt. Kommunerne udmærker sig dog ved at have indlagt formidlen. Pause musik i ventetiden på at få hjælp. Bare afklaring eller anvisning. Pause melodien fortsætter. Og du nummer 1000 i køen, fordi den kommunale ventetid stiger. Hvad ingen vidste er ventetiden på rette støtte og hjælp til hverdag som måneder år. Hvad Excel-arket ikke viser, at det der spares i den ene sektors kasse bliver dyrere i den anden sektors kasse. Det koster samfundet meget mere på den lange bane. Det koster ikke mindst menneske for den syge borger, de pårørende. Hurra, vi er effektive i psykiatrien. Hurra, jubler lederne. Hurra, jubler politikerne. Hurra, vi kan beholde skyldklapperne på min uedoxy. Så længe ingen råber,